at jeg har været med i Kulturværs Erhvervsklub i omkring et års tid nu, og der har allerede været rigtig mange spændende arrangementer. Et af dem, jeg vil fremhæve, som jeg husker, det var et af de første med Index Award, hvor der var netværksmiddag først, og så Index Award efterfølgende. Og det var et meget, meget spændende arrangement. Først og fremmest så har Kulturværftet nogle ret spændende, unikke rammer, hvor man selvfølgelig har mulighed for at afholde kundearrangementer, og det gør vi også. Derudover så byder netværket på en række spændende virksomheder, som vi rigtig gerne vil møde, og det giver os mulighed for at dyrke nogle relationer med de virksomheder, som er med. Endelig så synes jeg, at det er nogle spændende arrangementer, som der bliver lanceret, hvor der er en god kombination af noget fagligt indhold, noget netværksmiddag og noget god underholdning. Så det er årsagen til, at vi er med i Spar Nord.